se en gang op foran. Prøv at holde foran ansigtet, lad os se en gang. Se hvordan. Det her, det ligner totalt kanyler, det er helt overvejret. Det var et meget saligt udtryk. Ja, det er så godt. Det er saligt. Åh, den er helt perfekt, den her. Jamen, det ligner kanyler. Er I sikker på, at det er mig? Det er dig. Det ligner jo en anden. Er du 100% mig? Det er dig. Den er god nok. Det ligner en totalt kanyler. Nu skal I høre, der er nogle kameler, der står og utålmodigt og tripper derude, ja. Og den skal ud på nu. Tak for indsatsen i dag. Det er bare så meget. Ha' det godt. Ja, tak. Okay. Og kom godt hjem. Ja, tak. Ha' det godt. Kan I tåle at ride på kamelen igen? Vi tager kamelryg hele vejen til København. I kan lige vinke til Camilla og Jan, der står hej. Der. Hej. Hej. Farvel. Eventyret, det er slut for i dag. Tak for nu. Det var virkelig, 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 virkelig spændende, hva'? Ja, yeah. Vi fik dem, vi fik dem. Yes. Yes. Wow. Næste gang er det fire tidligere Robinson-deltagere, der skal kæmpe sig gennem Jordans ørken. Se blandt andre Regina og Ørum på torsdag kl. 20. Vi har desværre lidt tekniske problemer lige i øjeblikket, men vi fortsætter med lørdagens program om et øjeblik. Vi kæmper fandme, så blodet flyder fra tommefingeren. For at opgive det samme som at dø. Jeg kan ikke klare den der udhungrende situation, vi står overfor. Altså nok lige lidt halv alene i verden. Jeg er nødt til at tænke på mig selv. Jeg er nødt til at tænke på mine egne muligheder for at komme videre. Jeg er en fuldvoksen mand, og burde ikke sige sådan ting. Robinson-ekspeditionen mandag kl. 20 på TV3. Nu starter aftens første film, der er for hele familien. Her er historien om søuhyret Orki. Er det mon fantasi eller virkelighed?